Sådan fungerer GPS-enheden SL14. USB-stikket indsættes i opladeren. Vær opmærksom på, at stikket skal vende rigtigt. Sæt den derefter i stikkontakten. GPS-enheden lægges på opladeren. Vær opmærksom på, at der er en rund indikation på både opladepladen og i bunden af GPS-enheden. Disse skal vende mod hinanden og ligge ret præcist oven på hinanden. Opladningen går i gang, når opladepladens lysindikator skifter fra grønt til blåt lys. Når opladningen er næsten til endebragt, kan der i nogle tilfælde udsendes små bip fra opladepladen. Dette er blot for at gøre opmærksom på, at opladningen er til endebragt. Alle SafeCalls GPS-enheder kan lokaliseres når som helst på vores websystem. Her kan man også oprette modtagere af alarmer, for eksempel ved tryk på knappen eller ved advarsel om lavt batteri, elektronisk hegn med mere. Klip den yderste spids til, så den passer i skoen. Pas på ikke at klippe under den markerede linje. SL14 er forsynet med SIM-kort fra SafeCall og er klar til brug ved modtagelse. Den kan tages i brug med det samme. Enheden er forsynet med en label med serienummer og ID. ID bruges til at identificere enheden på lokaliseringssystemet og til at identificere enheden, når der er brug for support fra SafeCall. SL14 er vandtæt. Enheden har ikke tændt slukknap og er dermed altid tændt, når den er opladet. SL14 tænder selv, når den sættes til opladning. Det er derfor ikke nødvendigt at tænde enheden manuelt efter opladningen.